I de sidste dage har man kunnet tælle de civile ofre fra konflikten mellem Hamas og Israel time for time. Her til aften lyder det, at 78 palæstinensere er blevet slået ihjel i dag. Mange hundrede er såret, de fleste civile. En af dem, der har behandlet ofrene i Gaza, er den norske læge Mads Gilbert. Han er anæstesilæge og leder af akutmedicinsk afdeling på hospitalet i Tromsø, og har både i de sidste 3 uger og i de sidste konflikter om Gaza været udlånt til Al-Shifa-hospitalet i Gaza. Mange af de internationale tv-hold, der er kommet på hospitalet, har talt med netop ham. Dr. Gilbert, what do you now know of the latest death toll amongst children and particularly the injuries? Well, we know that the last 24 hours, 6 more children have been killed and 100 more injured. And the ambulances were going in convoys in order to be safer. And in each ambulance, there would be 3, 4, 5 children lying upon each other, elders. I've never seen so many kids being injured and killed. So far, the Israeli attacks has caused 1,231 injuries. And one of them is lying here. It's a young man who has lost both legs as a result of the Israeli merciless bombing of Gaza. Mads Gilbert fik en heltemodtagelse, da han kom hjem fra Gaza. Udover det medicinske arbejde lægger Mads Gilbert ikke skjult på sine holdninger. Han kritiserer Israel massivt for de angreb, der kræver civile dødsoffer. Han skrev forleden et åbent brev, hvor han skriver, at Israel behandler palæstinenserne som dyr. Og så skriver han henvendt til den amerikanske præsident. Mr. Obama, har du et hjerte? Kom og tilbring en nat, bare en enkelt nat, med os i Shifa. Jeg er overbevist om 100% om, at det vil ændre historien. Ingen med et hjerte og politisk magt kan have oplevet en nat i Shifa, uden at være opsat på at afslutte slagtningen af det palæstinensiske folk. Men de hjerteløse og de nådesløse har planlagt endnu et dahia, et stormløb mod Gaza. Floderne af blod vil fortsætte med at flyde den kommende nat. Jeg kan høre, at de har stemt dødens instrumenter, underskrevet læge Mads Gilbert, Gaza, det besatte Palæstina. Mads Gilbert lægger altså ansvaret helt ensidigt på Israel. Han siger endda, at Israel helt bevidst skyder efter civile, særligt kvinder og børn. Israel insisterer jo på, at de gør, hvad de kan for at undgå civile tab. Jeg talte med ham lidt tidligere i dag og spurgte ham, hvad han mener om det. Det er en helt umulig løgn. Det er ikke sant. Da hadde de dag for dag ikke drept kvinner, barn og eldre sivile. Til nå er 1660 drept. Av de er det nå nær 300 barn og nær 200 kvinner. En så moderne hær med så presise våpen kan umulig beskytte de civile, når 80% av de skadde og drepte er civile. Du sier lige frem, at israelerne bevisst sikter efter civile, særligt kvinner og børn. Hvor ved du det fra? Det sier jeg ikke. Jeg sier at når man så hemmingsløst bomber et område hvor gjennomsnittsalderen på befolkningen er 17,6 år, og hvor det ikke finnes noe sted å flykte, da vet man også, når man bomber bolighus, skoler, sykehus, så vil man også bombe sivile. Men det sagde du faktisk til Middle East Monitor her i sidste uge, den 14. juli, der sagde du, israelerne skyder bevidst efter civile, særligt kvinder og børn. Og så spørger jeg dig, hvor ved du det fra? Kan du dokumentere, at de bevidst sigter efter kvinder og børn? Det får du spørre de israelske kommandantene om, men det vi får ind på... Det er dig selv, der har påstået, at israelerne skyder bevidst efter kvinder og børn. Det er slik, at de tapene og de skadde, vi ser på Shifa-sykehuset, er i 80-90% civile kvinner, barn og gamle. Vi vet, at israelerne systematisk har bombet FN-skoler, sykehus, og da er det for mig ingen anden forklaring, end at de ikke... Du siger, at Israel systematisk bomber sygehuse og skoler. Det er jo simpelthen notorisk forkert. Der er ingen dokumentation for, at Israel systematisk bomber skoler og sygehuse. Jo, det er det. De har til nå bombet i alle fall 14 ulike sykehus. 3 sykehus er stengt på grund av bombing. 20% av sykehuskapasiteten i Gaza er forsvunnet på grund av bombing. Og det er en rekke FN-skoler som er dokumentert som shelter, som er bombet med mange drepte og mange skadde. Dette har jo FN selv
protesteret på det aller stærkeste på. Præcis som FN har protesteret mod, at Hamas bruger skoler åbenlyst til at, at gemme deres raketter, som det er sendt ind mod Israel. Det er selvfølgelig ingen, ingen som skal gjøre det. Jeg har ingen speciel, altså jeg støtter ikke Hamas, og jeg støtter ikke PLO, og jeg støtter ikke Fatah. Jeg støtter det palestinske folket, og det er selvfølgelig slik at om det skytes raketter fra palestinerne mot civile områder i Israel, så er det nøyaktig like forkastelig som at det skytes israelske raketter. Jamen så, Mads, så er det bare mærkeligt, at du ikke siger det, når du kritiserer så ensidigt Israel. Der er jo talrige rapporter om, at Hamas direkte bruger civile som skjold, forhindrer dem i at evakuere de ramte områder, sender folk tilbage i bygninger, som de ved bliver ramt. Altså misbruger civile for at beskytte sig selv. Hvorfor nævner du ikke det? Og må jeg spørge om, hvilke bevis du kan lægge frem for det? Lad os vise dig det første bevis. Hamas' talsmand Abu Soudi sagde det forleden dag. Det her yudallil ala tabi'at sha'abna al-asil, sha'abna al-mujahid. الذي يحمي حقوقه ويحمي مساكنه بدمائه وصدور العارية أعتقد أنه أن يتعرض الناس وأن يواجهوا الطيران العسكري الإسرائيلي بصدور عارية ليحمي بيوتهم أعتقد أنه هذه سياسة أثبتت نجاعتها في مواجهة الاحتلال من ناحية وأيضا هي تعكس طبيعة هذا الشعب البطل هذا الشعب الجريء ونحن في الحركة ندعو شعبنا إلى اعتماد هذه السياسة لحماية البيوت الفلسطينية. Det, han siger, er altså direkte oversat. Vi bruger menneskelige skjold. Det er et effektivt våben mod israelerne. Vi opfordrer folk til at beskytte institutionerne med deres liv. Ja, det får du tage op med Hamas sin talsmand. Jeg repræsenterer ikke Hamas. Jeg siger, jeg gentager. Jeg tager afstand fra enhver brug af civile og enhver skyting og beskytning af civile. Uanset om det er palæstinere eller israelere, som gør det. Men, men vil du ikke medgive, at Nu skal jeg snakke færdig. Jeg gentager til nu er altså 10.400 palæstinere dræbt eller såret. Det er et voldsomt tal, og 80-90% af disse er civile. Da kan man altså snakke med Hamas om hvad de mener om den saken, som en norsk læge, som har set de civile tapene i Gaza, så siger jeg, at denne krigføringen er fuldstændig uacceptabel. Den er i strid med folkeretten, og den er i strid med internationalen. Men du retter jo ikke, vi har ikke hørt dig, når du har siddet nede på hospitalet i Gaza, rette kritik mod Hamas, som du nu siger, det godt kan være, rent faktisk beskytter sig bag civile. Du har selv arbejdet på Al-Shifa-hospitalet. Den finske avis Helsinki Sanomat kunne forleden fortælle, at Hamas fyrer raketter af fra parkeringspladsen, der går op til det hospital, du selv har arbejdet på? Ja, det har ikke jeg set. Det er muligt, han har set det. Jeg har ikke set noget slik. Min opgave er at behandle patienter, og jeg ville behandle en israelsk patient på samme måde som en palestinsk patient. Hør her. Hvordan palestinerne fører sin frigjøringskamp, det må palestinerne bestemme selv. Jeg støtter ikke Hamas. Jeg støtter ingen politiske fraktioner. Jeg støtter almindelige palestineres rett til at gøre motstand mot okkupasjon. Du snur det hele fuldstændig på hovedet, og det er en vanlig taktik i denne diskussionen at lægge skylden på palestinerne. Jamen, jeg beder dig bare om at forholde dig til. Du siger, at din opgave er at behandle syge og sårede palæstinenser, der er blevet ramt af den her forfærdelige krig. Det er der ikke nogen, der sætter spørgsmålstegn ved. Det er et fænomenalt, fantastisk og beundringsværdigt arbejde. Jeg stiller spørgsmålstegn ved dine politiske synspunkter. Og der er det, jeg så henviser til for eksempel Washington Post og Frankfurter Allgemeine og en række andre medier, der siger, at det hospital, du har arbejdet på, er blevet brugt som hovedkvarter for Hamas-ledelsen. Du er blevet misbrugt. Du er blevet misbrugt af en terrororganisation. Og når blev dette sandhedskilder uden bevis? Denne påstanden om at Shifa er hovedkvarteret til palæstinerne, det blev fremsat i 2009, i 2012 og blev fremsat på nyt nå. I 2009 gemte Hamas-lederen Ahmed Jabali sig på Shifa-hospitalet, som du selv har arbejdet på. Jeg har kunnet gå frit omkring på Shifa-sykehuset, ta de bildene jeg ønsker, snakke med hvem jeg vil. Jeg kan selvfølgelig ikke si at jeg har vært i hver eneste krik og krok, men det er altså slik at så langt jeg har sett, og Dr. Erik Foss har sett, så har ikke vi sett at dette er et kommandosenter for Hamas.
Igen, hvor de konkrete bevisene? Hvor billedbevisene på dette? Jeg opfatter, og inntil jeg får et annet bevis, opfatter jeg Schiffer-sykehuset som et civilt sykehus. Altså det her, det kommer fra journalister fra både Frankfurt Allgemeine og Washington Post, der har været på hospitalet. Jeg henviser også til Helsinki Sanomat, den respekterede finske avis, der siger det samme. Opfatter du Hamas som en terrororganisation? Jeg opfatter Hamas som en politisk organisation, som står på palæstinernes side, som er defineret af Israel og USA. Opfatter som en opfatter du Hamas som en terrororganisation? Nej. Det gør du ikke. Altså Hamas, som står bag talrige bombeangreb på israelske civile, på restauranter, i busser, ved busstopsteder. Dette Hamas opfatter du ikke som en terrororganisation? Like lite som jeg opfatter PLO som en terrororganisation efter USA og Israels sine definitioner, så er efter min mening palestinernes organisationer, uanset hvad de gør, så bliver de defineret af Israel og USA som terrororganisation. Jeg spørger dig, om du opfatter Hamas som en terror. Dig, der er så optaget af civile ofre, dig spørger jeg, om du opfatter Hamas som en terrororganisation, der direkte forsøger at dræbe så mange israelske civile som muligt. Men hvis de havde haft det som mål, hvordan kan du da forklare, at der er tre civile israelske dræbte? Jeg taler om Hamas' historie. De har igennem de sidste årtier dræbt flere hundrede civile israelere, og det vil du ikke opfatte som terror. Jeg opfatter staten Israel i dagens situation som en terrorstat, som driver statsterrorisme mot det palestinske folket. Okay. Og så er jeg enig med dig. Jeg er helt enig med dig, at enhver organisation, som driver terror mot civile, skal fordømmes. Men i dag brukes begrepet terrororganisation som et politisk virkemiddel for at ekskludere folk fra en politisk proces. Efter terrorangrebet på USA den 11. september 2001, der sagde du til Dagbladet, at angrebet på New York var ikke en overraskelse. De undertrykte har, citat, en moralsk ret til at angribe USA med hvilket som helst våben de har til rådighed. Hvis du havde fulgt med og gjort din hjemmelekse lidt bedre end du åbenbart har, så havde du ført, så ved du, at jeg har demonteret det interviewet i hvert fald 5 gange offentligt. Så det gælder ikke. Det var en tåpelig uttalelse i en situation, hvor jeg blev gengivet unøjagtig. Hvis du havde gjort hjemmelekse af dig som journalist, så ved du, at jeg er mot enhver form for terror mot civile. Hvis du havde gjort hjemmelekse af dig som journalist, så havde du lyttet lidt mere til mine erfaringer fra Schiffer. Nej, jeg beder dig bare om at forholde dig nogenlunde neutralt, som du selv påstår, du gør, til en konflikt mellem på den ene side Israel og Hamas. Og jeg beder dig opretholde et minimum af journalistisk objektivitet og etterrettelighed i din argumentation med mig. Du trækker frem et interview, som er demonteret utallige gange, og så bruger du det som en slags sandhedsvitne på, at jeg mener dette. Det er meget rimeligt. Du, på den ene side siger du, at du er imod terrorisme, og du er imod, og du har en utrolig troværdighed i den internationale offentlighed på grund af dit humanitære arbejde. På den ene side siger du, at du er imod terror mod civile, men du nægter at kalde Hamas for en terrororganisation. Det er den dobbeltmoral, jeg bare spørger til. Nej, det er ikke noget dobbeltmoral. De undertrykte, som slås mot okkupation, vil altid få stemplet terrorister. Den norske modstandsbevægelsen i 1940-1945 og den danske modstandsbevægelsen blev kaldt terrorister af de, som okkuperte vores land. Slik er det. Den enes terrorist er den andres frigører. Og så lægger jeg til, jeg er imod enhver form for at rette våben mot civile, og jeg gentager, det er tre drepte israelere. Det er tre for mange. Ingen israelere skal blive dræbt. Sammenligner du Hamas med den norske og danske frihedsbevægelse mod nazisterne under 2. verdenskrig? Jeg prøver at sige til dig, hvis du er i stand til at lytte, og ikke bare har en agenda om at prøve at på en måde drive retorik, så prøver jeg at sige til dig, at i en situation, hvor man er okkupert, så har altså den okkuperte befolkningen ret til at gøre modstand mot okkupation, også med våben. Det står i folkeretten. Det gjorde danskene, det gjorde nordmændene, det gjorde en række europæiske land. Og da blir man altså av de som okkuperer kaldt for terrorister, man blir kaldt for krigsforbrytere osv. Det er en del av propagandamaskineriet, som du nå opfører dig som en del av. Nej, jeg stiller dig bare et spørgsmål. Du har jo en klar politisk holdning i det, du siger. Du udtaler dig jo ikke bare som læge. Du har været aktiv i det revolutionære norske parti Rød. Hvis du ikke gjorde et så prisværdigt
medicinsk humanitært arbejde, så vil ingen jo kunne tage din politiske synspunkter alvorligt. Men jeg gjentar, det er også tre drepte israelere. Det er 1660 drepte palestinere. Av dem er det 300 barn. Hva ville verden ha sagt? Hva ville verden ha sagt hvis palestinske fightere hadde drept 300 israelske barn i løpet av tre uker? Hva ville verden ha sagt da? Ville da palestinerne blitt utsatt for noe annet? Men det har altså Israel gjort. De har altså drept nær 300 palestinske barn i løpet av tre uker. Og hvordan kan man forsvare det? Det er jo ingen som fordømmer det. Det er liksom helt greit. Det er fordi at de har satt seg i en situasjon. Hva slags respekt viser Israel for internasjonal humanitær lov? Et sidste spørgsmål til dig. Middle East Monitor sagde også, citerer dig også for at sige, at Israel er i gang med et genocide. Altså et folkemord på palæstinenserne. Hvad mener du med det? Jeg mener at de systematisk utrydder den palæstinske befolkningen gjennom denne massive våpenbruken. Nå er det altså over 10.000 drepte og skadde på tre uker. Er vi enige om, at et folkemord defineres som et bevidst forsøg på at udrydde en hel befolkning? Jeg opfatter situationen i Gaza i dag og disse tre ukene som systematiske forsøg på at nægte palæstinerne ret til at behandle sine syke, sine skadde. Det er jo ikke et folkemord. Det er så systematisk, at jeg mener, at det grænser til et genocide, og det er jeg ikke alene om at mene. Nej, det mener Hamas også. Det er det mange internationale folkerettseksperter som mener. Det er der faktisk ikke. Der er ikke særlig mange. Det er der faktisk ikke. Men det mener Hamas. Men alle dine forsøg på at identificere mig med Hamas, de falder til jorden. Jeg siger, jeg støtter ikke Hamas, jeg støtter ikke Fatah, jeg støtter ikke PLO, jeg støtter ikke PA. Jeg støtter ganske enkelt almindelige palestinere og deres rett til at gøre motstand. Det er faktisk en folkerett, og det er en legitim kamp mot en okkupant som ikke viser noen som helst nåde, hverken for sivile, for skoler, for bolighus, for ambulanser eller for sykehus. Tak fordi du var med.